Okay, så er vi i fokus. Det er ligesom om, at alle planer de bliver forskudt. Vi har brugt nogle timer nu på at få fat i noget benzin. Det er svært at få brændstoffet herinde, når det kommer i sådan nogle 2 suspekte 20 liters dunk. Mega ærgerligt, men vi må ikke køre ind på langsiden. Så inden for den tid, at de ikke kunne få benzinen herinde, der har de stallet det her setup op. Altså det er jo lidt en nedgradering, kan man sige, fordi det er prestigen ligger måske mere i at komme til at køre ind på langsiden, hvor alle folkene sidder. Men altså, jeg kan ikke få armene ned over, hvor fedt det er at sige, at jeg kører motorcykel til Formel 1. Jeg synes, det er epic. Men ja, vi har 25 gange 15 meter. Det vil sige, at der er ikke meget, hvor du kan få hastighed på, og så få noget køling på motorcyklen. Så vi sætter vores lid til, at Benjamins køle-shroud og hele kølesetupet, det bare kan trække en masse varme ud af hesten. Så er opgørelsteam kommet. So I'll be talking in Danish, because this video is going to be published in Danish, okay? Vi har fået første opstart af motorcyklen, vi har fået benzin på, der er tjekket olie og vand. Vi har et originalt speedometer i, bare lige at tjekke det hele. Quickshiften er sat til, og alting bare spiller. Og ellers er det bare lige at lade den varme op, og så kører vi ned på træningspladsen. Kommer i noget gear, og så giver vi den lidt test. Boys and girls, så er træningen overstået. Jeg har fået den kæmpe fornøjelse af at køre show ind på det her lille areal her, sammen med en af mine kæmpe store BMX Flatland-idoler, Vicky Gomez. Motorcyklen den står smuk og dejlig, den overopheder ikke, og det er sygt imponerende. Formel 1, Doha, Qatar, Mike Jensen repræsenterer det danske. Kæft, det lød fjollet. Okay, mine damer og herrer, så er mit job for den første dag til Formel 1 her i Qatar over. Jeg har kørt 4 mega fede shows, 2 af dem sammen med Vicky Gomez. Og nu er kvalifikationen gået i gang inde på racerbanen. Lige der ved det lys der. Det er vitterligt lige der, de kører forbi. Vi har fået nogle fede paddock-pas. Jeg har været ned og kigge i paddocken og se på bilerne og gjort alt muligt lækkert.
Der måtte vi ikke have kamera med, desværre. Ellers så tror jeg bare, at vi stemple ud for i aften og gå op og se lidt af racet. Vi ses bare til dag 2 i morgen. Der er så mange mennesker. Det er helt vildt. Det er kun fredag. Oh my god. Velkommen tilbage lørdag morgen. Vi skal se om vi kan finde en god parkering i dag. Fordi i går skulle vi gå her langt. Jeg hopper i en t-shirt. Og så skal vi ud i den her dejlige sol. 40 grader eller 42 grader, det kan jo være ligegyldigt. Motorcyklen klarer det, så klarer det også. Så next stop, the racetrack. Okay, dag nummer 2. Vi er lige kommet ud på pladsen. Der er cirka en time, der skal på banen. Til trods for, at jeg er på banen, men inden har varmet op og klædt om. Og ja, man kan måske argumentere for, at det slet ikke er nødvendigt at varme op i dag. Det er stadig over 40 grader. Det er absolut fedt at være i. Jeg kan godt lide at være i varmen. Motorcyklen er klar. Der er gået en lille pakdås i forgaflen, men ikke noget, man ikke lige kan redde med en gang lokumspapir og lidt elektrikertape. Nu står den bare der og ser lækker ud. Og så render jeg over på det største handicap-toilet, du kan finde herovre, og lige få varmet op og klædt om og gjort mig selv rigtig behagelig. Sådan en hjelm, der er dejlig våd fra i går. Okay, let's go. Okay, så er vi i gang. Vicky, han fyrer den for vildt af, det er mega fedt. Og der er kommet hammer mange mennesker til. Vi har rigtig haft nogle gode performances indtil videre. Og det er lidt fedt at få lov at baller rundt hernede og sådan noget. Det er sådan utroligt, hvordan folk de bare interagerer med en. Og det er virkelig bare med til at gøre showet så meget bedre. At folk de, du ved, gør sig selv til en del af det og sådan lever sig ind i det på en måde. Klapper og hujer, og når man gasser op med motorcyklen. Det er ret fedt at prøve at kunne connect med sit crowd på den måde. Men fedt. Endnu en succesfuld dag. Og jeg glæder mig til meget mere. Jeg tror snart, vi har kørt det første dæk helt i bunden af asfalten her. Den tager slet ikke noget af dækket. Den har virkelig fået noget høvl. Men der bliver bare ved med at være gummi på svinet. Holy smokes. Det var færdigt for i dag. Dag 2. Lørdag er et succes. Der var demand på burnouts. Og motorcyklen den blev sgu lavet på gulvet. I stedet for, jeg tror ikke jeg blev helt dus med den her lift her.
Og så minder det mig lidt om at sidde hjemme i garagen hos min far og mor og lave motorcykel, som jeg har gjort de sidste 15 år. Ja, jeg tror sgu bare, jeg arbejder mere effektivt på gulvet egentlig. Jeg har faktisk aldrig i hele min karriere haft en lift. Hvilket nok lyder mærkeligt. Hey! Jeg skal også ud af det her svedige riding gear. T-shirt, beskyttelse, rash guard, tror det hedder, en eller anden tynd. Og så min undertrøjestrakt. Hoftebeskytter, ankel, knæ og ryg. Og en hjelm, handsker. Der er ikke noget til det varmt hernede. Nå, lad os få skiftet noget dæk. Jeg tænkte, jeg lige skulle dele et såkaldt pro-tip med jer. For jeg skadecykler ude, og hvis jeg selv skifter noget dæk eller kæde eller et eller andet i den stil, så er det altid en god idé, hvis I vil sørge for, at jeres bremser virker ordentligt i hvert fald. Du har adgang til højtryk, til trykluft, så har du din lille blæspistol, og så tager I og så bare blæser ned i, og I får alt det værste skidt af jeres bremsebelægning. Ja, så har I egentlig bare serviceret bremserne uden at egentlig gøre en skid. Det er ret fedt. Gør det i alle de kaliber, der er, og alle dem, I har adgang til. Og så holder din bremser længere, og de bremser bedre. Og du kan sikre motorcykel, hvilket er et kæmpe plus. Så nu er den er egentlig klar til i morgen. Bremsen er pumpet, alting virker. Jeg tager nøglen, så jeg kan få den ud. Og så op på handicap-toilettet er klar. Ser vi, om der kommer en update senere, eller så tjekkes vi ind til i morgen. 3. dag, søndag. Over and out. Okay, søndag er jeg skudt i gang officielt. Går lige over og ser, om vi kan få fat i Vicky og høre, om han er klar til vores første performance. Are you ready for the first show? Do another yeah. We're gonna kill it now because now we know the right? Yeah, we got the routine down. Yeah. Kæmpe tak, det skal lyde til alle jer, der har givet at kigge med derhjemme bag skærmene eller bag skærmene. Det gør mig kæmpe glad, og jeg sætter mega stor pris på det. Jeg håber, jeg kommer til at møde mange af jer i virkeligheden ude til arrangementer. For eksempel i Danmark, hernede i Katar eller et andet sted i verden. Jeg vil i hvert fald tage imod jer med åbne arme, og så håber jeg, I vil synes om mit show, hvis I ser det i virkeligheden. Og hvis I ser det på YouTube, så håber jeg, I synes om det også. Pas på jer selv, have det godt. Kør i motorcykel, så kør sikkert. Ikke hovedet under armen.